Hej alle sammen. Vi har en rigtig glædelig nyhed, vi gerne vil dele med jer. I takt med, at samfundet åbner op, og vi nu må være mange flere sammen udenfor til vores træningsaktiviteter, så har vi i Spring for Livet også valgt at udvide vores indsats, så I vil stadig opleve, at vi kører en masse online med foredrag, træning og inspiration. Men vi begynder også nu at reklamere for alle de udendørsaktiviteter, som du kan være en del af. Så hvis du er en af dem, som savner at komme lidt ud og bevæge dig, eller blot savner at være sammen med andre udenfor, så skynd dig ind og meld dig til vores udendørsaktiviteter. Vi har tilmeldingskrav på, og vi overholder selvfølgelig alle retningslinjerne, sådan så du kan være tryg i vores udendørsaktiviteter. Siden vi gik i luften 1. februar, har det været fantastisk at følge med i, hvor meget I egentlig har gjort brug af alle vores tilbud. I har trænet med hjemmefra, når vi er gået live med vores tirsdagstræning med Heidi Kønte, og været med i alle de andre træningstilbud, som vi har stillet til rådighed. Og I har været rigtig aktive til vores foredrag og oplæg, hvor vi blandt andet har fået besøg af Frederiksberg Stadsarkiv og Frederiksberg Museerne. Vi glæder os til, at vi snart kan holde en stor Spring for Livet motionsdag. Men indtil da, så gør brug af alle de udendørs aktiviteter, som foreningerne inviterer ind til på Frederiksberg. Vi ses derude.